Jeg kommer lige en tur af mine vandhuller, hvor det store vandhul her, det er udsat. Det skal jeg have gjort noget ved. Og gerne her i efteråret skifte det ud med noget andet. Det er jeg rigtig godt tilfreds med, det er mine græsser. Den der, jeg mener, jeg sat sidste år, det er en zebragræs. Den har jo så klaret sig rimelig fint. Men så se de her. Det er nogle af dem, jeg satte for 3 år siden. Den der ser jo fantastisk ud, som den står med sådan en tue. Her, den her rødlige, jeg kan ikke huske, hvad den hedder, men den er da flot. Og der bag til, den er også kommet rigtig godt i år. Faktisk alle mine græsser er kommet rigtig godt i år. Den her, har jeg haft lige siden jeg fik herren for 5 år siden, hvor jeg købte den sådan lidt tilfældigt. Og ikke rigtig vidste, hvad jeg skulle bruge den til. Og så efter at have sat den med de her vandhuller, så er det som, den bare breder sig. Ikke fordi den får vand fra vandhullerne, fordi det der vandhul, der er lige her, det er altså ikke utæt. Men den klarer sig i hvert fald godt. Man kan se, at den er begyndt at sprede sig over det hele. Her har jeg et lille grantræ. Jeg ved ikke, hvad den her type er, men jeg elsker dem. Det der med, at man ser på vestkysten, hvad jeg mener med sådan forblæste og sådan ikke så høje igen. Og så har jeg lige sat de her. Det kan godt være, at jeg har sat dem på tæt, fordi jeg tror, de bliver lige så store som den derovre. Men der er altså en pointe i at sætte 2, og så sætte dem så tæt, sådan så det vokser til. De ligner i hvert fald i udseende meget den derovre, så jeg tror de vil klare sig godt. Så har jeg vel sat den, så opdager jeg den der, det er nok noget græs, jeg har sat. Men det har jeg glemt. Her står også en zebragræs, den har bare ikke klaret sig så godt. Og der er den høje her. Eller 2 er der faktisk. Ja, det er det jeg siger. Jeg køber tit 2, når jeg køber et eller andet. Og det mener jeg sat sidste år, og de er jo klaret sig helt fantastisk altså. Og jeg håber, at de spreder sig. Her, hvis jeg går om bagved. Dem her, de minder også lidt om det derovre. Og ser også ud til at klare sig fint. Og jeg mener, jeg også sat sidste år. Til gengæld så her har jeg noget, der hedder japansk blodgræs, som jeg har haft i 2-3 år. Og det klarer sig til gengæld ikke særlig godt. De er overlevet, men ja, man kan knap se den. Der er den her stavte, som jeg købte en mere af, der står herovre. De klarer sig også. De er jo helt fantastiske. Dem kunne jeg godt tænke mig nogle flere af. Så den her busk, jeg købt for 3 år siden, da jeg lavede vandhullerne. Den hedder Little Devil, men den er faktisk ved at blive pænt stor. Den skulle faktisk ikke blive højere end 1 meter, men det er den da nu. Og jeg ser her, den går mig at tage op midt på livet også. Så den er i hvert fald over 1 meter. Det er... Ja, den har jeg ikke været så heldig med. Den købte jeg samtidig. Det er en par rygbusk. Men lige efter jeg havde sat den, eller også var det næste år, jeg opdagede, det var som den var knækket i vinden eller noget. Og så var den helt væsen sidste år, men den har altså overlevet, så det er jo må vi se, hvordan det går til det græs her. Det er jo fantastisk flot også. Og her er en lille taks, som jeg på et eller andet tidspunkt bliver større og større. Men den har brugt nogle år. Jeg satte den for 3 år siden. Ja, der er ikke meget, den har vokset. Men den sætter sig vel, og den bliver ved med at vokse. Hvis den bliver for stor på et tidspunkt, så kan man jo klippe den. Men jeg synes, det er sjovt med de græsser også.